Der er økonomisk krise i Danmark. Sorte skyer hænger over landet, og der er to store problemer. De to problemer er, at der er høj arbejdsløshed. Det skaber mindre forbrug og produktion. Det vil sige, at der bliver underskud i statskassen. Den økonomiske vækst er også lav. Produktionen er dermed også lav, og på den måde bliver der skabt lav levestandard i Danmark. Hvad gør vi? Svaret er Keynes. En finanspolitik, der regulerer efterspørgslen, som styrer den økonomiske udvikling, bekæmper arbejdsløshed, bygger på erfaring og viden. Den offentlige sektor er vigtig i praktisk ekspansiv finanspolitik med øget offentlige udgifter. Et eksempel kan være, at staten beslutter at bygge en bro, f.eks. Storstrømsbroen, eller reparere den. På den måde øges efterspørgslen på arbejde, så arbejderen kan komme ud og få noget arbejde. På den måde så falder arbejdsløsheden, og produktionen og efterspørgselen øges, fordi der er flere penge i husholdningerne. På den måde bliver der øges BNP, og der bliver økonomisk vækst i Danmark.